pressemøde til Statsministeriet. Nu igen. Velkommen til pressemødet. Det, jeg vil sige her i aften, vil få store konsekvenser for alle danskere. Efter vores succesfulde afskaffelse af Store Bededag, har regeringen nemlig besluttet at tage det næste skridt. Vi afskaffer pinsen, vi afskaffer påsken, og vi afskaffer julen. Den virkelighed, vi som regering oplever derude, er, at danskerne er alt for dovne. I arbejder for lidt. I tror, det er acceptabelt at tage hjem fra samlebåndet kl. 16. Men den går altså ikke. Der skal arbejdes for staten. Fra næste år vil Danmark derfor være fri for helligdage. Vi har dog besluttet at gøre en enkelt undtagelse. Regeringen stiller nemlig forslag om at komme vores muslimske brødre i møde og indføre Eid al-Fitr som årets eneste nationale fridag. Det var bare en drøm. Tilbage til arbejdet. Kæft, jeg savner den fridag.